Hey, drenge, kan I lige spørge mig noget? Kan I lige spørge mig noget? Ja, hvad så? Jeg vil bare sige, jeg elsker den syge shit, bro. Den er bare så syg, bro. Og også din, altså, den er fucking fed. Husk lige at subscribe til Mandyman og lade snask der. What up? Hvem tror du der? Jo, hvem tror du der? Det ved jeg sgu ikke. Hvad hedder du? Jeg hedder Hans, dig. Hvad oh, laver Hans. Du inde i min butik? Ja, hej, jeg hedder Hans. Vil du lige udenfor at snakke en tur? Nej, helst ikke. Hvorfor ikke det? Hvad er det, hvad der sker her? Ja, du skal hjælpe jer. Ja. Hey, slå dig. Du skal slå dig. Du skal fandme ikke tro mig, mand. Hallo, mand. Walla, er du syg? Walla, er du syg? Hvad er det, hvad laver du? Hey, I skal fandme ikke prøve at røve mig, mand. I sutter. Du er kald admin. Kald admin. Du er kald admin. Admin. Ja, du kan også bare. Ja, du kald admin. Kald admin hurtigt. Ja, det gør jeg bare. Kald admin. Du bliver... Hey, dig der. Hey, dig der. Må jeg lige spørge om noget? Nej, jeg kan ikke. Nej. Nå, okay. Jeg vil bare spørge om noget. Jeg kommer til det her land. Altså det er pisse irriterende, når jeg prøver at være fucking flink over for dig, ikke? Og så sidder du og afviser mig, din fucking idiot, mand. Skal jeg voldtage din mor? Ja, det gør jeg, mand. Jeg spurgte... Jeg... Jeg mumler din mamma! Jeg mumler din mamma! Jeg vil græde. Hallo? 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 Nu skal du kraftedeme høre din skide svensker! Jeg skal fucking dræbe dig, mand! Voila! Dø nu for os, sag. Kom nu. Dit skide svensker, mand. Nu skal du kraftedme høre, mand. Dø. Ja, det er godt med dig, du. Forlod mig og nogle penge. Du kørte min bil først. Luk røven. Tag det som betal. Dit sorte svin. Kom, vi tager og slås dig lige nu, mand. Vi tager ud og slås dig. Ja, fuck dig. Jeg er ikke ud og slås. Sorte svin. Desværre, makker. Ja, luk røven, mand. Bare luk til din far. Ham har jeg slås med din far. Jeg tager hjem og piller din mor i nipples. Prøv at luk til din far. Fuck, nu tom snakker, mand. Piller din mor i hendes nipples. Tom snakker. Dansk arbejder i nødskab. Din krit hvide fucking... Kartoffelpakker, mand. Kartoffelpakker. For helvede, kartoffel. Ja, flot, mand! Flot! Jeg behøver ikke engang gøre noget. Nej, nej, det er en spasse. Vi... God episode. Jeg er tilbage til Somalia. Nå, oh, what the... Tilbage til Somalia, what the... Altså, drenge, mens I slås og låner, jeg sgu den her bil, okay? Altså... ej, nu må du sgu undskylde, du. Åh, jeg må sgu lave en jæder på dem. Ah, det må du sgu undskylde, drenge! Hey, man, hvad fanden tror du, kom, man? Hvad fanden
troede, kan man? Skal prøve at løbe mig? Luk på røven, du fucking idiot. Yeah. Fuck you. Jeg vil bare lige hurtigt sige, at klokken er 1 om natten. Før var det torsdag, og nu er det fredag. Jeg vil bare lige hurtigt sige, at jeg har knippet min døgnrytme. Men jeg vil også sige, at jeg elsker dig, folks. Folks, du er seriøst bare den bedste makker, man nogensinde kan få, du ved. Gælder os. Nå! Nå!